Nu skal der smages på Sjælland. Øl, gode bøffer, pålæg og krydderurter skal være med til at lokke turister til regionen. 17 styk Galloway-kvæg boldrer sig på 16 hektar jord i Vollerup ved Slagelse. Kødet det bliver meget sådan marmoreret fedt. Der er ikke sådan et stort fedtlag. Kom, Jule! Kødet fra Galloway-kvædet er blevet populært i nærområdet. Det går i synergieffekt så hurtigt, så ja, vi kan ikke følge med. 8 producenter specialiteter fra Sjælland var i dag samlet i Gerlev. De fik overrakt et diplom på, at de nu er en del af netværket Regional Madkultur Sjælland. Vi hedder Nielsen og Nielsen og har et lille krydderurtegartneri ned mod Smålandshavet. Jeg kommer op fra Vilkund Bryghus, som ligger her på Nytorv her i Slagelse. Og jeg har taget et lille udvalg med af de øl, vi har. De små specialiteter som Galloway-kød er ved at få godt fat i forbrugerne. Regional Madkultur Sjælland har efter et år 23 medlemmer. Netværket skal udbrede kendskabet til egnsspecialiteterne til andre virksomheder og borgere. Tidt så kører man bare på motorvejen og kører til København, men vi gerne have, at folk de stopper op og kører af motorvejen og kører ud i Sjælland og smager på Sjælland. Historien om råvarerne er noget, turisterne spørger til, når maden bliver serveret. Og fortællingerne om maden er mere interessant med lokale produkter end en parmaskinke fra Italien. Råvarerne er basisen i køkkenet, så der er den gode historie meget, meget vigtig. Og det er sådan et lokalt netværk som det her. Det gør jo, at man lige præcis ved, hvor man har fået råvarerne fra. Målet er, at netværket bliver så tæt, at turisterne fremover kan tage rundt til producenterne. Dermed kan specialiteterne blive en del af oplevelsesindustrien og lokke turister til. De kan jo tage til os her og tage på en kulinarisk rute deroppe, og de kan tage i Åremosen og få nogle kulturoplevelser sammen med, at de smager på Sjælland. Og på vores hjemmeside tv2east.dk, der kan I læse meget mere om netværket Regional Madkultur Sjælland.